Vibeke Christensen, og jeg er 21 år. Jeg er formand for Ventilen Kolding. Mit navn det er Amanda. Jeg er 28 år gammel, og jeg er grundlæggeren af GoBody. Mit navn er Alfred Naumann og kommer fra Kolding. Jeg står for Nødbar Danmark. Jeg hedder Malena. Jeg er 33 år gammel. Jeg er kontorvagt hernede ved Frivillig Kolding, og så er jeg gruppeleder. Vi prøver at ligesom føre emnet væk fra, at du er ensom, til at du mangler nogle kompetencer, vi kan hjælpe dig med. GoBody er en studenterorganisation, hvor vi laver forskellige arrangementer for de studerende og prøver at gøre Kolding til en bedre studieby. Formålet med Nødbar Danmark er at skabe et positivt syn på Danmark mellem forskellige kulturer. I bund og grund det handler bare om at føle sig hjem. Det jeg har gjort anderledes i forhold til den tidligere formand er at holde en lidt bedre kontakt med de frivillige og inddrage flere frivillige i det vi gør, de arrangementer vi laver og hvordan vores udvikling skal ske. GoBody var et initiativ, som jeg startede i efteråret 2011, da jeg var studerende på IBA. Jeg gik i en international klasse, og der kom hele tiden rigtig mange spørgsmål fra alle de internationale studerende til mig omkring byen Kolding, og hvor man kunne lave de forskellige ting hen, og hvad det rent faktisk var for en størrelse af by, de var begyndt at studere i. Det er en masse folk fra Polen, Rumænien og Indien, og de er altså et sted, hvor jeg kan så møde dem og snakke med dem og invitere dem til det her multikulturelle events. Der skal være nogen, der ligesom har lederrollen. Det er jo også derfor, der er gruppeledere på, når vi holder en gruppe. Fordi ellers så kunne vi jo bare lægge lokale til at sige, nu kan I mødes her, og så kan I bare sidde og snakke. De føler, at det er en fiasko, hvis de føler sig ensomme. Og det er noget, man ikke snakker om, og det er noget, man ikke er. Så det var rigtig svært for dem at komme herhen selv. I stedet for at blive ved med at svare på alle deres spørgsmål, så kunne jeg give dem noget mere holdbart. Derfor lavede jeg en hjemmeside, som jeg startede op, med en masse information omkring byen. Efterhånden så begyndte det at tage lidt mere til, og det begyndte at bide sig lidt mere fast i mig også. Og med tiden så blev det faktisk til, at jeg også begyndte at lave nogle arrangementer. Vi kan lære hinandens forskellighed, også spise mad fra Kina, noget sushi eller et eller andet. Og så har vi også en masse unge mennesker, som hjælper os med at arrangere det her event, når vi laver det. Jeg kunne se mig selv med de kompetencer, de profiler, det kræver at være en formand. Jeg er handlingsorienteret, og jeg ved selv, hvordan det er at være frivillig. Og jeg er god til at sætte mennesker i gang, og er god til at kommunikere med de frivillige. For vi ønsker at skal udvides og blive større, og der skal komme et meget større fokusområde omkring ensomhed i Kolding. Det er så vigtigt, at man rent faktisk kan forholde sig til de ting, man render rundt og laver, uanset om det er frivilligt arbejde eller ej. Så er det vigtigt, at man har sig selv i mente, og at man kan føle de ting, man gør, at det gør en forskel. Det kan jeg ved alle de arrangementer, vi laver, hvilket også er grund til at blive ved med at lave dem. Nu står vi hernede i Studenterhuset, som blev etableret i 2006 her i Kolding Midtby. Studenterhuset bliver til dagligt styret af frivillige. Det vil sige, at vi har lige knap 40 mennesker, der rent faktisk sidder og arrangerer fester og andre events, der sker hernede hele tiden. De aktiviteter, der har været hernede, det har været alt lige fra de store fester til grillaftener, til stand-up, koncerter og speed dating. Lige hvad du rent faktisk kan tænke dig til. Alt sammen arrangeret af de frivillige studerende. Det der med, at man tør tør den der outsourcing der, det hjælper meget, og det kan man komme rigtig langt med. Gruppelederne har den funktion, at de sørger for, at der er struktur, de sørger for, at alle bliver hørt. De sørger for at holde emnet konkret. De sørger også dels for gensidig respekt imellem de aktive i gruppen, ikke? Fordi der er nogen, der altid vil snakke mere, end der er andre, der vil. Og for at sørge for, at alle bliver hørt, og der er plads til alle, så er der jo en helt konkret ting, som gruppelederne skal sørge for. Det er ret vigtigt for mig, at alle frivillige, at vi alle sammen er i samme båd, og alle ved, hvor vi skal hen, og hvad vi gerne vil fremadrettet. Jeg vil ønske, at jeg kunne spise det her til morgenmad hver dag. Den følelse, man får af at lave det her arbejde. Så det har gjort rigtig meget for mig selv også, at kaste mig over den her opgave. Man tør at gå ud og bare sige, jeg vil gerne prøve det af. Jeg vil gerne finde nogen, der kan hjælpe mig på forskellige områder. Vi får rigtig meget erfaring som frivillige, fordi det er en masse forskellige mennesker, vi møder, og det er en masse forskellige situationer, vi bliver sat i, og vi lærer os selv godt at kende i forhold til, hvordan reagerer jeg på det her.